På banen det er start nummer 13, Anne-Katrine Eriksen på Cassidy, og start nummer 14, Michaela D. Sacco. Ja, 4 og 0, og så var der noget med omspringningen, hvor der var... Ja, der fik hun 4. Ja, der fik hun 4. Det er vel de sidste, man går efter. Have 4 det hele, og alligevel skulle hun ind til omspringningen, fordi at det ikke var 0 eller noget. Det er fordi, så det er lige, og det var kun en regel, der finder sted ved mesterskab. Ja. Det er fordi, ved mesterskab, der skal man, hvis i tilfælde af fejllighed, ride om de 3 første pladser. Ja, det skal man jo altid. Fordi så bliver du placeret efter færrest fejl og hurtigst tid. Der er givet startfinal, der er 10 sekunder tilbage. I et mesterskab kan du risikere for eksempel, der kun er omspringning om 3. plads. Det var det jo kun her. Nej, der var også nej, om 3 og nedad. Ja, okay. Jo. Fordi der var 2, der var helt fejlfri. De rider om første og anden pladsen, og så dem, der sammenlagt har 4 fejl, de rider om 3. pladsen. Ja. Smart. Jeg synes, det er smart. Men du kan også risikere, at der kun har været en, der var totalt fejlfri. Om Anne-Katrine kan oplyse, at hun er 16 år, og Cassidy er 9 år. Anne-Katrine har reddet i 10 år, og har haft Cassidy i 10 måneder. Bedste resultat er en førsteplads i LA Spring, og hun kan allerbedst lide hendes søde underviser Birgit. Søde onde? Søde underviser. Nå, underviser. Underviser. Nå, jeg synes, det er hendes søde onde misser. Anne-Katrine kommer fra Ulsted Rideklub. Så skal jeg op i dag. Bang. Flot! Og så skal vi have næste rytter på banen. Det er start nummer 14, Michaela D. Sacco på Rosita, og start nummer 15, Laura Marie Larsen, Dødsholdt til Clyde Pitts. Så har jeg lige siddet med bandpolisen. Hvad? Så har jeg lige svar. Han synes noget sjovere. Så faldt den ikke i søvn.